En smuk sommerfugl hjælper Tommelise væk. Væk fra mor Tusse og hendes grimme søn. Mange oplevelser venter. Jeg ved det, fordi min ven Svanen fortalte mig hele historien. Tommelise frelste faktisk Svanen. Til gengæld tog han hende med til Blomsterkongen, og de blev forelskede. Den lille havfrue forlod sit smukke, undersøiske hjem for at se verden. Så blev hun forelsket i et menneske og lavede en rigtig skidt aftale. Forstår du? Hun var forelsket i en ung mand, hvis liv hun havde reddet. Og så bad hun heksen om at få ben, så hun kunne være sammen med ham. Men som det så ofte er, hun kunne ikke få alt, hvad hun ønskede sig. Nu kommer vi til historien om den standhaftige tinsoldat. Den smukke tinsoldat var forelsket i en danserinde. Når resten af legetøjet legede, kiggede han kun på hende. Soldaten var på eventyr, og det var noget med et papirskib, en rendesten, en stor rotte og en stor fisk. Og gennem det hele stod han ret og rank, som soldater skal. Nogen falder for smiger, nogen roser noget, de ikke kan se. Sådan var det med kejserens nye klæder. Det var kun et lille barn, der tog at sige, se, han har jo ikke noget på. Der var engang en ælling, som ikke var magen til nogen anden ælling. Ænderne og hønsene drillede ham og sagde, at han var grim, og så fløj han væk. Hele efteråret og vinteren var han alene og ked af det. Så mødte han nogle smukke svaner og opdagede, at også han var en svane. Naturen bringer altid tingene i orden. Den lille pige med svovlstikkerne tænder en tændstik for at varme hænderne og drømmer om et varmt hus med juletræ og stegt gås. Snart vil hun være langt væk. Et sted, hvor der hverken er kulde eller sult. Kan en kunstig nattergal synge lige så smukt som en ægte, så kun den ægte fugl kunne få tårerne frem i kejserens øjne med sin sang. Engang var der en ondskabsfuld djævel, der opfandt et forvrængningsspejl, som faldt til jorden og gik i 1 million stykker. Stykkerne satte sig i folks øjne og i